Jeg hedder Michel Michaud, og jeg er franskmand. Det kan man høre på min accent, og det er en dejlig accent. Og det sørger jeg for nytårsmenu til Irma. En helt superb menu. Velbekomme. Jeg har jo kendt dig rigtig mange år, fordi at du har været i Odense på et tidspunkt, hvor jeg også kommer fra. Og det, der jeg synes, der er interessant, det var for 3-4 år siden i Irma, der talte vi om, da vi lavede vores strategi, at vi skulle være supermarkedernes Michelin-stjerne-supermarked. Forstå på den måde, at de ting, vi gør, det skal have en kvalitet, der er en Michelin-stjerne værdig. Og derfor er det jo fantastisk, at vi har dig til at hjælpe os med at lave vores nytårsmenu. Ja. Så det er rigtig godt. Så, og det ser jo smukt ud, det er farverigt, og det smager garanteret også fantastisk. Så skål på det. Ja, så fint. Hey. Skål. Santé. Santé.